Jo, gutter, hej alle sammen, og velkommen til min Cultured Team of the Season prediction. Så ja, som I kan se lige nu, har jeg valgt at køre med et Cultured, fordi jeg tror, det bliver den næste hold Team of the Season. Så vi starter med lige hurtigt en special målmand, og jeg tror, I ved godt, hvem det er, der kommer til at blive på mål for Juventus. Jeg tror, I ved godt, hvem det er. Det er selvfølgelig Gigi Buffon. Han har været i hans bedste år. Jeg synes, han har været den bedste målmand i den her sæson. Altså, jeg vil sige, han har været verdens bedste målmand. Altså, jeg ser lige ud med det samme. Buffon kan meget være Team of the verdens bedste målmand. Put i kommentarfeltet, hvis I er uenige eller enige. Så jeg som første center back. Jeg tror, at de fleste af ved nok vil være... lad os se, hvor er du henne? Hvor er du henne? Ja, jeg kan lige så gå på deres højst rated kort ud. Bonucci. Bonucci er den første. Og så den anden er Chiellini, og så den tredje der er vist... jeg vil ikke lige ligefrem sige, at Barzagli var god nok til at være i startelveren. Så jeg vil lige tage en lidt mere... normal valg. Altså jeg vil tage Koulibaly til min tredje valg, fordi Napoli kommer på tredjepladsen. Ja, men de tre har været suveræn i centerbakken. Jeg rykker lige, at du lige de her tre om. Sådan der. Hvem er der på... Okay, Koulibaly er på nede på den ene kamp. Venstre kan tage en venstre bakring faktisk, og det bliver selvfølgelig en... Team of the Season, Alexandro. Uden tvivl har været seriens bedste venstreback. Jeg ved godt, jeg vil prøve ikke at vælge fuld i venstre, men det er så svært, siden deres hold har været så god. Alexandro har været suveræn venstreving, eller venstreback, som går op til venstrekant. Uden tvivl en af de bedste venstreback i verden, jeg vil allerede sige det. Højreback tager jeg, eller højkant tager jeg, Dani Alves. Han har været en af de bedste højkant, højskorstræk højreback i denne sæson. Uden tvivl var en af de bedste, jeg vil sige allerede. Især efter også både Champions League og nu i Cultural. Jeg synes, han bliver en af dem, der får en Team of Season. Den første på midtbanen, vi får her, bliver... Lad os se, det bliver... Hvor er du henne? Nainggolan. Nainggolan bliver den første, vi tager. Og så den anden, vi tager, bliver... Ikke ham til, men... Perisic. Jeg går med lidt overraskende valg, tager jeg med Perisic. Det bliver i hvert fald min prediction med Perisic. Han har haft en super sæson for Inter, uden tvivl en af sine bedste, jeg vil sige. Og Nainggolan, altså, han kommer nok til at skifte til en bedre klub end Roma. Ikke for noget, men han har været en super spiller, men... Ja, altså, sønder Roma ind på andenpladsen, men udover det, Roma er været suveræn. Nu videre op til min front 3. Den første bliver Mertens. Han er nok den tredje mest scorende spiller i Calcio A, og han er... Jeg ved godt, han har en angriberkort, men der er en grund til, hvorfor jeg ikke putter ham derinde. Og så er højre vinge. Lad os se, hvem har vi som højre vinge. Jeg vil rent faktisk sige Salah. Han har haft en super sæson for Roma, og jeg tror, han bliver en af dem, der også får en Team of the Season fra Calcio A. Uden tvivl været suveræn for Roma. Og så op front tager vi 95 Higuain. Fordi uden tvivl, han har været serie, han er topscorer i Serie A. Og ja, altså han har haft en super sæson for Juventus, både i Champions League og i Calcio A. Så nu kører vi også et bænkehold lige hurtigt. Og jeg tager måske lidt... Jeg tager Handanovic på mål, som er på bænken. En super målmand, som jeg tror får en stensikker team of the season. Lad os se, forsvarsspiller på bænken. Jeg kan ikke bruge Kjellin. Jeg vil rent faktisk tage... Jeg ved ikke, om jeg må bruge Fascio, men siden Fatongen fik både en, jeg game... Nej, jeg må ikke bruge ham. Lad mig lige prøve at finde en. Så tager jeg selvfølgelig Barzagli. Så tager jeg Barzagli. Fordi hvis jeg ikke må bruge... Jeg vil gerne have brugt Fascio, men jeg ved ikke, om jeg gerne må bruge ham. Fascio er den første. Nå, undskyld. Her er vi de to. Barzagli, den første. Og så tager jeg Manuel som den anden, som har været undskyld. De to bedste... Romas bedste, vil jeg sige, har været Manuel er suveræn. Og Barzagli også. Barzagli har også været super fortspiller. Midtbane, der tager jeg Hamsik som den første. Og så den anden, jeg tager, bliver Cuadrado. Han har uden tvivl været en suveræn højre midtbane for Juventus. Han har nok haft en suveræn sæson. Og så som en tredje midtbanespiller, tager jeg lige hurtigt, tager jeg Brozovic. Han har haft en super sæson for Inter. Og der er også for snak om ham og Pedersis kommer til at forlade. Jeg rykker lige ud på bænken. Blandt reserverne. Så Brozovic har en super sæson. Og så angriberne fra Calcio A.
Jeg tror, I ved godt, hvem det er, den første bliver. Det bliver selvfølgelig Paulo Dybala. Han har også haft en super sæson for Juventus. Og så den anden, jeg tager, bliver selvfølgelig Mauro Icardi. De to har været suveræn for deres klubber. Meget respektabel, jeg vil sige. Og så som en tredje, jeg vil tage endnu en målmandsvalg, fordi jeg tager det igen, fordi jeg tror, det er det, der kommer til at ske. Bliver selvfølgelig Milans Donnarumma. Han har haft en super sæson for AC Milan. Uden tvivl en af sine bedste, og det er derfor, jeg snakker om, at han er en aftager til Buffon. Det er der en grund til. Så har vi endnu en forsvarsspiller mere, lad os se. Jeg tror rent faktisk, at jeg tager... Nej, det er ikke dig. Det er heller ikke dig. Jeg vil ikke prøve at tage så mange eventspillere. Det er det, der er problemet. Jeg tror, jeg tager Miranda for nu. Miranda har haft en super sæson for Inter. Og jeg tror, han også bliver en af dem, der får en team of the season. Og så angriberne. Jeg kører videre lige lidt mere her. Come on. Checo er den første. Hvordan kunne jeg glemme Checo? Den første og så den anden. Det bliver et problem. Jeg tror, jeg tager Insigne. Han har haft en lidt mere inform sæson end Immobile. Så ja, det er min team of the season prediction. Leave a like. Og så subscribe til Glemme til her. Og put i kommentarfeltet, hvad der I synes, der måske kan blive lavet om på det hold. Og så må jeg få en rigtig god dag.